Der skal bygges en kantsikring, som for eksempel kan bestå af kantblokke sat i beton. Der skal være 10 cm beton under blokkene, så det kan være nødvendigt at grave lidt ned i bundsikringslaget. Det er en fordel at begynde med hele blokke i de mest synlige hjørner, hvis belægningens dimensioner gør det nødvendigt at afkorte nogle af kantblokkene i længden. Ved at placere de afkortede blokke de mindst synlige steder, opnås det pæneste resultat. Inden skæringen mærkes blokkene omhyggeligt op hele vejen rundt. Blokkene skæres med vinkelsliber eller vådskærer. Husk sikkerhedsudstyr. Når der benyttes sten og blokke med slåede kanter, bør man også slå let på den skårede kant. På den måde fremstår blokkenes kanter ens. Der blandes nu jordfugtig beton af 5 dele støbemix og 1 del cement, der tilsættes vand. Der skal kun en lille mængde vand i, så betonen er stiv at arbejde med. Den jordfugtige beton til at sætte kantblokkene i udlægges nu oven på bundsikringslaget. Betonen lægges ud i de gravede render, og den skal fylde ca. 10-15 cm uden for blokken på begge sider og 10 cm under blokken. Kantblokkene sættes i betonen, hvor de stødes på plads. Benyt et lille vatterpas til at tjekke, at blokkene ligger vandret i begge retninger og flugter med snorene. Kantblokkens funktion er at holde sammen på belægningen, så stenene ikke skubbes fra hinanden af trafik og lignende. Der hvor belægningen støder op til bygninger, er det ikke nødvendigt med kantsikring. Kantsikringen kan eksempelvis også bestå af en rende af beton. Blokkene skal sættes med en fuge på 2-5 mm. Der laves en trekantstøbning på både for- og bagside af blokkene, så de kommer til at stå helt fast og kan modstå påvirkninger fra trafik og lignende. Sørg for, at betonen ikke kommer så højt op, at den får kontakt til betonstenene, når den øvrige belægning lægges. Når alle kantblokke er sat, skal der udlægges stabilgrus oven på bundsikringslaget. Stabilgruset skal fungere som bærelag for belægningen. Man skal regne med, at den færdige belægning med tiden får samme jævnhed og fald som oversiden af stabilgruslaget. Så det er meget vigtigt at være omhyggelig med dette lag, og stabilgruset skal derfor rettes af med retskin. Stabilgrus sætter sig ca. 15% ved komprimering. Derfor nedlægges 2 vandrør eller lignende 2 cm højere end det ønskede niveau, når laget skal være 12 cm tykt. Niveauet kontrolleres ved at lægge retskinne på rørene og måle op til kantblokkene. Der skal være plads til 3 cm afretningslag plus stentykkelse minus 4 cm, da man regner med, at stabilgruset sætter sig et par centimeter ved komprimering. Nu rettes af med retskin. Rørene fjernes, og sporene fyldes med stabilgrus. Stabilgruset skal nu komprimeres. Der overkøres 3 gange med pladevibratoren. Husk at fugte gruset, hvis det er meget tørt, og husk høreværn. Når stabilgruset er komprimeret, måles der op til snoren for at kontrollere højden, og jævnheden kontrolleres med retskinnen. Der må maksimalt være 10 mm luft imellem stabilgruset og retskinnen. Det er meget vigtigt, at laget har det rigtige niveau, og at det er jævnt.
Hvis det er nødvendigt at fylde mere på, skal der først rives op i laget, herefter fyldes på, og til sidst komprimeres der igen. Langs kantblokke og ved steder, hvor pladevibratoren ikke kan komme til, bankes gruset med en brolæggerjomfru. Den kan eventuelt fremstilles af et stykke 4-4-tømmer med en gevindstang boret igennem. Herefter kontrolleres lagets jævnhed og niveau igen omhyggeligt. Der skal være 3 cm plus stentykkelsen minus 2 cm. Afretningslaget kan nu udlægges. Laget skal være meget tyndt, 3 cm plus minus 1 cm, ellers bliver der risiko for sporkøring og sætningsskader. Til afretningslaget anvendes 0,4 eller 0,8 mm grus, der lægges i et tyndt lag. Der udlægges vandrør eller lignende til at rette af efter. Rørene placeres stentykkelsen minus 2 cm under overkant af blokkene. Stenene vil der ligge 2 cm over kantsikringen, og efter vibrering ca. 5 mm over. Herved sikres, at vandet kan løbe uhindret af belægningen, også selvom der måtte komme mindre sætninger. Efter afretningen fjernes rørene og sporene fyldes. Underlaget er nu færdigt.